Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Ultra Sun. Som altid må jeg gerne efterlade et like og en kommentar, og så lad os komme ind i spillet, fordi vi står stadig i menuen her. Og jeg synes, vi går ind, og så ser vi, om der er sket noget, for vi skal spille noget postgame. Som altid må jeg gerne efterlade et like på videoen, og så ligesom fortælle mig, om hvad jeg gør godt og skidt og alt det der. Det er super nice at spille. Og nu skal vi lige se, om der er noget ekstra, vi lige kan kigge på i slutningen af spillet. For der er nogle ting, jeg gerne vil vise jer. Åh, det ser ud som om, du har sovet godt, Squarebear. Så ringer det på, og Hav kommer ind ad døren. Alola! Og den saltede brise fik mig til at komme herhen til dig. Ja. Oh, det glinter. Det er en glinterne i min navn. Oh, der er den der Cantonian Meowth. Og se, hvordan den skinner, den mønt på dit hoved. Ja. Det er fordi, den er fra Kanto, selvfølgelig, den der. Ja, til dig også. Og det er ikke sådan, eller Meowth ser ud her normalt. Oh, forresten. Der er nogle ret interessante mennesker, som kigger efter dig, skulle jeg være. Kom, lad os komme ud og kigge. Mesteren af Lola kan ikke bare blive inden for hele dagen. Javel. Hau er hau i. Det kan være, det er de der ultra-gøjler og de der ultra-recon... Ja, det var det. Okay, hej, skulle jeg være. Tillykke med, at du blev en mester. Hvad har I til os? Jeg har ikke fundet ud af, hvad en mester er, men det betyder, at du er ret stærk. Er det ikke rigtigt? Jeg har en tjeneste, jeg er blevet til at spørge dig om. Ultrabæsterne er nået til Ponyøen, og de kom igennem et ultraormehold, som er lavet af Necrozma. Og når du er en mester, så betyder det, at du er stærkere end Kahunaerne, ikke? Mig og Primarina tager også afsted, så... Og selvfølgelig, I to er de bedste trænere i hele Alola. Vi tager afsted mod Pony nu. Vil du gerne tage med os? Ja, lad os tage med. Okay, lad os tage endnu en rejse sammen. Jeg tror, det er noget med, at vi møder et ultrabæs, som er unikt til den her version, og så er der også en unik version i Ultra Moon. Okay, så skal vi herop, hvor vi ikke kunne komme op tidligere, hvor jeg gerne ville du nok træne. Fair nok. Så gør vi det nu. Det minder mig, at jeg burde købe nogle flere repels. En Gastrodon. Du er sød nok, men jeg gider faktisk ikke rigtig at have dig. Så gik så frem igen. Jeg har næsten allerede savnet dig. Det har været noget. Det... Sådan er det. Vi løber fra den der. Det er okay. Jeg tror, vi kører repels igen. Det er mit lod i livet. Det er repels. Min yndlingsitem. Fordi jeg bare ikke kan blive forstyrret. Simpelthen ikke fan af at blive forstyrret. Sorry. Så vi kører videre her. Hey, hvad så, fyr? Hey, herover. Hvis du tager mod Pony Grove her, så er der Ultra Beast. Min unge ven, Scrabber. Tillykke med, at du blev en mester. Jeg har hørt, at din sidste kamp mod Mester Hau var rimelig vild. Og nu er I to på kig efter Ultra Beaster. Er det rigtigt? Jeg vil gerne hjælpe jer på enhver måde, jeg kan, og derfor har jeg givet jer taget noget med til jer. Det er nok Ultra Balls, har jeg ret? Nej, det er en Big Man. What? Min Primarina elsker Malasadia. Mange tak, Mrs. Wick. Unge Master Gladion efterlod også noget til mig. Det er hans type 0. Så vi får 0 på en anden måde. Det er faktisk rigtigt nok, det er jo Gladion, der tog afsted i det her spil, og ikke Lily. Det tænker jeg da slet ikke over. Det er jo helt anderledes end det sidste spil. What in the world? Okay. Så vi har en type 0. Super fint. Jeg har faktisk aldrig fået brugt den, fordi man får den så sent i spillet. Et Pokémon-våben, som var udviklet specifikt for en mission, men den gik amok under et eksperiment, så den blev frosset ned. Okay. Nej. Vi sender lige til en box, sorry. Jeg kan ikke lige have dig med lige nu. Jeg vil også gerne give dig nogle af de her hukommelsesmoduler, som man skal bruge til Type 0, for at udvikle dens Silvally til forskellige typer. Memory Drives. Det er noget med, at man bruger dem til at gøre den tilpassende. Den blev forsket på, som for at gøre den til et våben til at angribe eller kæmpe mod ultrabæster. Men jeg tror, at en træner ligesom dig, Mr. Gladion, tror, at du vil være i stand til at vise Type 0, at der er meget mere i den her store verden end det. Mand, den Gladion. Han vil bare ikke lade mig vinde, vil han? Når han kommer tilbage fra hans træning, så har jeg tænkt mig at kæmpe mod ham. Wow, jeg skal afsted mod Pony Grove. Okay, og medlemmerne af Ultra Recon Squad'et var også på vej mod Pony Grove. Okay, det er også lidt, det er lidt kogt, fordi, hvad var det, jeg skulle til at sige? Det er lidt kogt, fordi de gav mig mega dårlig samvittighed over, at jeg ikke taget 0 med.
der er du ultrabæsenet nogen, som bliver ultrabæsenet, som bliver kendt som Blazafallon, vandrer rundt her i Pony Grove. De ser ud som om, at de er lidt utrygge ved, at der er en, de er en ny verden. Og det kan jeg godt forstå, for det var jeg også, da jeg faktisk var. Det ser ud som om, at det kan se ud som om, du kan huske, hvordan du selv var, da du kom hertil, og du var helt op at køre. Nå, lad os komme videre. Her er nogle Beast Balls til dig. Det er de samme, som du kan købe ved Aether Paradiset. Men de gav dem også, siden at det her det er et nødstilfælde. Er det ikke meget rart? 5 Beast... Okay, vi får ikke særlig mange. Også til dig, Hav. Tak, så du har tænkt os at give os de her bolde. Så det er fordi, du gerne vil have, at vi fanger dem. Vi vil gerne have, at I finder data, som vil hjælpe os med at beskytte ultrabæsterne. Hvis du gerne vil acceptere Blazafallon som din partner, så vil det være en stor assistance for os. Og by the way, det ser ud som om, at der er mindst 3 Blazafallons her. De er ret nervøse, vil jeg tro, så det gør dem lidt skræmmende, så en kamp mod dem kan måske få dem til at slappe lidt af. Det lyder godt for mig. Come on, Scrapper. Lad os finde den her Blazafallon. Blazafallon, kom frem lige meget, hvor du er. Blazafallon. Ved du hvad, det blev en gem. Okay, vi prøver at se, hvor mange vi kan fange af dem. Blazafallon. Der er en træner deroppe. Ham gider vi ikke lige lege med. Kommer de egentlig frem, når jeg har max repels? Det tror jeg altså, de gør. Et stykke max potion. Kommer de overhovedet frem, når jeg har det her? Det er faktisk lidt i tvivl om. Vi napper lige den her. SP attack. Men vi kan høre dem. Jeg er ikke sikker på, at de kommer frem, når jeg har max repel på. Hvad står han og siger? Det tror jeg faktisk ikke, de gør. Vi kæmper lige mod ham her. Det har jeg lige lyst til. Selvom han står op ad en væg og bare passer sig selv. Jeg ved ikke helt, hvad han laver, faktisk. Black Belt, han har en Pokémon. En Mean Shao. Okay. I can live with that. Gixi boink. Jeps, haps. Okay. Vi kører bare Thunderbolt mod ham der. Det er noget strøm noget. High jump kick. Ja, det er ikke særlig godt. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Bum. Du er ret vilde træner, der har de ret højt level. Nå, okay. Det var selvfølgelig også kun én hernede. Ved du hvad, jeg tror, vi nu så hele vores Pokémon op. Bare lige for en sikkerheds skyld, så. Hyperposen. Sådan, tak skal du have. Gik så op og kører igen. Nå, skal vi finde ud af, om vi kan finde det her snask? Kan vi stoppe vores max repel? Kunne vi få lov til at stoppe vores max repel? I det. Der står en Ace Trainer. Okay, han vil til gengæld gerne kæmpe mod os. Så har vi det. Kan vi vide, om rød og blå også er i den her version? Det er sådan lidt i tvivl om. Ace Trainer Jackson. Huntail. Ah, den er vist elektricitet, er den ikke der? Jeg kan huske, jeg har vel set den der før. Har jeg set den? Jeg har måske set den der før. Så lad os lige se, hvad vi har af... Ja, det har vi faktisk. Så Thunderbolt er faktisk bare super effektiv. Så kører vi det. Nå. Hvad har han så mod os? Hvad har du til os? Toxapex level 71. Marowak. Jeps. Den er til gengæld ikke så god mod. Vi prøver lige at lege med den her i stedet for. Duk. Kom så, Thomas. Ja, det var den rigtige Thomas, var det ikke? Nej, han er vel egentlig ild og... Jamen, det kan godt være, jeg dummer mig. Ej, vi har faktisk... Nej, det gør vi ikke. Vi kaster bare det her i hovedet på ham. Er det ikke nok? Rører jeg ned? Ja, han rører ned. Okay, vi er ret højt level nu. En nede. Har du mere til os? Bravery. Det tror jeg, det... Tror jeg lige er Natalie, der lige tager den. Det kan også være Gex, men vi tager lige Natalie. Snap. Bravery. Det er den. Level 52, jeg tror altså også, den ryger ned med det samme, hvis vi bruger en Stone Edge. Ja, okay. Alt blev bare one-shotet der. Og et crit. Stille og roligt. Helt stille og roligt. Ingen problem. Game set. Jeps.
Nå, men kunne vi slippe af med den her repel, eller hvad? Det kunne da være meget fint. Bare lige sådan, jeg kunne finde de her. No. Okay, så prøver vi. Der var den. Oh, jeg skulle selvfølgelig have gemt den nu. For nu har jeg kæmpet mod to trænere. Okay, det går nok. Hvis vi misser en, så misser vi en. Jeg har to tilbage. Jeg vil bare gerne have i hvert fald have to. For de skal bytte til en, der har Ultimoon. Jeg ved nemlig ikke, om man kan få lige præcis dem her i ultra-over med hullerne. Men det virker nemlig som om, at hvad jeg har læst på nettet, så kan du få lige så mange ultra-baster i det her spil, som du vil have. Og det kunne man ikke i det andet. Er det en psychic Pokémon, det her? Hvad i alverden var det for noget? Hvad var det? Okay, sindssygt angreb alligevel. Nu kan jeg jo ikke bruge Thunder Wave på ham overhovedet. Okay, det var bims nok det der. Hvad i alverden var det for et angreb? Nu kører lige noget Force 5 her. Shadow Ball, og det er selvfølgelig super effektivt, og den har fået boost angreb. Helt seriøst, hvad er det her for noget? Okay, den går fuldstændig amok. Og level 60. Den kan ikke rigtig ramme den her, vel? Hvis det er psychic, det hele. Og nu tror jeg, det er Toxapex, selvfølgelig. Prøv lige at bruge flamethrower. Det er dumt, det her. Det er fordi, jeg tror, det er det, der giver mindst skade, det han har. Ej, hvor er det dumt, det her. Vi prøver lige at kaste sådan en i hovedet på den nu, tror jeg faktisk. Vi har også kun 8 af dem, mand. Ej, vi kommer ikke til at fange dem, tror jeg. Vi fangede den faktisk. Okay, hvad i alverden skete der for det der? Psykopat Pokémon. Ultra-based, som man siger. Jeg tror, vi bliver nødt til lige at gå tilbage og raise op her. Night Days, hvad gør det? Nej, okay. Oh my god. Så fik jeg trykket forkert. Fedt, så var det så det angreb. Hvad står der om den her? Blacephalon. Hvad står der om der? Den prøver at komme tættere på mennesker, og så uden advarsel, så eksploderer dens hoved. Det er jo åbenbart et slags ultra-based. Ja, det kan jeg da godt se. Vi sender den lige til en box. Jeg synes ikke, den er lige så sej som den, der er i Ultra Moon. Det vil jeg gerne lige se. Scrapper, der er en herovre. Den Blacephalon var alt for stærk. Jeg var ikke engang tæt på at kunne fange den. Men den vil sikkert prøve at gemme sig et stykke tid, og jeg vil ikke prøve at angribe andre Pokémoner. Vi kan bruge tiden nu til at finde data om den, og arbejde sammen med Aether Foundationen for at fange den. Hey Scrapper, I var begge to utrolige. Lad os se. Det ser ud som om, der stadig er et par stykker, som vandrer rundt her. Godt, så vi bliver nødt til at se, om vi kan fange en, eller jeg bliver nødt til at se, om jeg kan fange en den her gang, og så give den til Ultra Weekend Squad'et. Hvad siger for mig, hvor er du? Okay. Så det vil sige, at der sikkert kun er en tilbage, faktisk. Men kan I heal mine Pokémoner? Nej, det kan de ikke. Eller vi... Ej. Jeg trykker altid forkert her. Vi smutter lige tilbage og healer op her, fordi det er vist det bedste. Kan vi heal op her? Det kan vi ikke. Der er hele det her område. Ja, der er jo hele det her område højere, selvfølgelig. Der er sygt meget af det her sted, jeg ikke har været i, selvfølgelig. Det giver også god nok mening. Fordi der er hele det her område, hvor at rød og blå er i hvert fald. Og jeg ved ikke, om de er med i det her spil ved Battle Arenaen. Jeg tror måske, de er med. Men jeg synes ikke, så jeg dem i traileren, det er jeg ikke sikker på. Og alt det der med Team Rocket, som jeg har set i trailer, ved jeg heller ikke noget om. God, der er meget, jeg ikke helt har fundet ud af. Det må vi se, hvad vi kan finde ud af. Om det er noget, der eksisterer. Charizard, Glide. Og så flyver vi... Er det hurtigst at flyve herop? Eller hurtigst at flyve herned? Det er hurtigst at flyve herned. Kom så, Charizard. Jeg tror også lige, vi gemmer igen. Vi skal ikke miste den der Ultra Base, så jeg ikke kan bytte med en eller anden. Jeg kan huske, at jeg fik faktisk de sidste ultrabaster rigtig, rigtig hurtigt fra den omvendte
versionen af, hvad jeg havde, for der var rigtig mange af jer, der sendte med, som faktisk byttede jeres Pokémon'er til mig. Det var jeg super glad for. Så det var ret nemt dengang. Det var bare en almindelig Pokémon, der. En Crabble. Der har jeg ikke rigtig lyst til at lege med, desværre. Du er sød nok, men du er ikke min yndlings. Overhovedet. Attack ned. Vi trykker lige run her. Kom væk. Tak skal du have. Sådan dog. Okay. Hvad er det bedste? Vi gemmer lige her. Det var vildt, at han bare one-shottede min Gexiboing der. Det synes jeg overhovedet ikke om. Okay, det første vi møder, det er så ultrabæste. Lad os se, om vi kan fange den igen. Blacephalon. Okay. Det er virkelig skidt, at det er special attack, der den stiger i så hurtigt, fordi det er på nas. Jeg tror ikke, Gex er særlig god mod special attack. Thunder Wave. Kom så. Få lov til at ramme. Ja, okay. Jeg tror, han dør igen. Okay, den tager også skade på den. Okay, det kan være, at man skal starte med Toxapex i stedet for. Ja, det kan godt være, det var det, jeg skulle have gjort. Jeg tror, vi var det Lasse, jeg kørte med før? Det tror jeg faktisk, det var. Ja, den er 100% psychic, den der. Det er jeg helt sikker på. Jeg tør simpelthen ikke at bruge et angreb mod den, som er super effektivt. Det der, det var ikke særlig effektivt. Læg lige mærke til det. Og den blev bare revet rundt. Okay, jeg prøver lige en gang til. Please, ikke crit. Kender I det der, når man lige gør det her, når man lige har gemt før? Det her, det er tricket. Så går vi lige tilbage igen. Så starter vi lige spillet igen. Det er derfor, jeg altid gemmer. Det er lige på grund af de her øjeblik her, hvor man lige skal lave det her fjollehoved trick. Ej, hvor dumt. Jeg kunne sikkert godt have fanget den uden det der. Okay, så står vi nemlig her. Og så tænker jeg faktisk, at vi kan jo ikke engang få lov til at tanke det angreb. Men Lasse kan slet ikke blive ramt af det der. Kan den det? Lasse kan slet ikke blive ramt af det. Vi prøver lige at starte med Lasse. For så kan vi slet ikke bruge det der angreb. Okay, vi starter lige med at finde den. Fantastisk. Blacephalon. Okay, SP attack gik helt om mig. Okay, Lasse. Gif. Okay. Kan vi få lov til at give den gas her? Hvad hvis vi bare bruger flamethrower på gangen? Nu bruger den bare Shadow Ball. Okay. Som til gengæld gør sindssygt nas. Hvad hvis jeg rent faktisk bruger et angreb, som er super effektivt? Hvad hvis jeg bruger Night Slash? Oh, please ikke crit. No crit. Det kommer til at tage noget tid, fordi jeg kommer til at dræbe dem hele tiden. Vi kører igen her. Oh my god. Så kan I lige se, hvad for nogle spil jeg har på min 3DS, så kan I lige sådan kigge mig over skulderen. Ja, det er mine spil. Dem har jeg alle sammen. Det her, det er ikke en hacket 3DS, som der er nogen, der har. Det her, det er officially my games. Vi prøver lige igen. Så lader vi altså Gex være først, fordi det ser ud som om, det virkede bedre. Altså bare fordi jeg er noob. Kæmpe noob lige nu. Jeg har en sindssygt grim Pokémon, det der, eller hvad det er. Altså, hvem delen har designet det der? Hvis det er et ultrabase, så kan jeg altså også designe ultrabaster. Sindssygt grim. Helt vildt. Altså, hvis der er nogen, der har set et, så kan jeg da godt forstå, at de bliver lidt, får lidt stress på. Og vi overlevede mindblown. Hvad sker der lige for det held der? Okay, det var ret heldigt. Jeg er bare bange for at bruge... Dig er super effektivt. Og X-Scissor er not very effective. Er den ikke en... Jeg forstår ikke, hvad den her type er. Jeg troede helt seriøst, at det var en psychic Pokémon. Hvad er den så? Det er fedt, jeg lige har fanget den og overhovedet ikke tjekket, hvad for en type der er. Okay, vi er nede i det røde. Og vi crittede, og den er paralyseret. Det er nu, vi prøver.
Okay, Gex. Rip. Så booster den lige sit eget angreb der. Yes. Jeg tror bare, vi skal have en Pokémon, der lige kan tænke nogle slag. Det kan den vist ikke. Var det ikke noget, man havde sådan super effektiv alt muligt? Kan vi få lov til at finde mine... Yes, der er mine Beast Balls. Værsgo. Så, lad os se, hvad jeg får ud af det her. Au! Okay, mine Pokémon til gengæld, de vil simpelthen ikke rammes. Kom nu, det må være nok der. Eller så må jeg prøve at skifte til Thomas. Kom nu! Yeah! Ja, okay, fedt. Woo! Vi fik den. Sådan, det er så fint. Level 67, den kan cross med. Wing out. Hvad gør det? Okay, det springer lige ud. Det er et angreb, som giver mere skade, hvis modstanderen har sindssygt meget liv. Men jeg tror ikke, jeg gider have det. Desværre. Normal angreb er jeg ikke så super glad for. Nope. Center box. Sådan. Er der flere, jeg skal finde her? Eller var det det? Nu er der vist ikke flere tilbage. Squarebear. Nå, der var kun to. Det er egentlig fæsen, de siger, der er tre, så man tror, man kan fange tre, men det kan man slet ikke. Hav gav os den plads, Cephalon han fangede. Det vil hjælpe os med at få data, som vi kan bruge til at beskytte ultrabæsterne. Måske en dag, så vil der komme, vil der være et sted, hvor ultrabæsterne vil leve i Alola som normale Pokémoner. Så er der flere ting at forske i. Vi er så glade for, at du vil hjælpe os og møde os igen. Det var nogle rimelig episke kampe, Primarina havde det rigtig fedt. Kom, lad os tage hjem af igen. Men fedt, nu kan vi komme derop. Det kan være, jeg skal op og se, om rød og blå er i det her spil. Den næste dag. Og vi fik lige healet op. Okay, jeg tror, jeg stopper afsnittet her. Tusind tak, fordi jeg har set med. Det var det første Ultra Beast, vi fik fanget. Udover det, vi fik givet. Vi fik et på et tidspunkt. Det gælder ikke helt. Tusind tak, fordi jeg har set med. Vi ses i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du gerne vil hænge ud med mig, kan du da lige trykke på abonner-knappen, ikke? Og så har der også lige et link til min Instagram-profil og sådan nogle andre videoer. Så tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.